digte er dejlige, men de er også totalt uforståelige. Jeg vil gerne vide, hvad de betyder, så nu søger jeg sandheden hos børn og fulde folk. Det her digt, det er skrevet af en, der hedder Robert Corydon. Så er et navn. Og digtet hedder Tegnet. Der er en langsom forankrende lykke ved at finde et stykke træ bag brændingens hvide, boblende skumme. Finde det stykke træ, som faldt til i ens hånd, skære et mærke og male med tus det buskmandstegn, som er i ens hjerte. Det er en, der bygger en tømmerflod. Det tror jeg handler om en anden rungestone. Der er en anden rockmand, som der bliver fyret. Det kan godt være nogen, der bygger en tømmerflod og finder hjertet den vej. Han spiller guitar, og så mister han altid en streng, fordi han kommer til at slå hul på guitaren. Ja. Han er for dårlig. Med i banen, så pludselig fandt han så et andet arbejde i stedet for rockband. Men vi ser jo ikke ens på tingene. Så finder han et andet band. Og så bliver han også fyret i det. Ja, selvfølgelig er det to på den tømmerfløje. Sikkert det gør du. Ja, det er også to, så. Ja. Kunne I tænke jer at høre det igen, eller? Nej. Jamen, så siger vi tak herfra. Nej, kom nu med et mere. Du vil gerne have et mere? Ja. Ej, mere. Ej, baby. Jo.